Godmorgen venner, og velkommen til den her renoveringsvlog, som er nummer 2. Jeg er lige kommet hjem fra Grækenland i nat klokken 5 og har derfor ikke sovet så meget nat. Så hvis det her ansigt ser lidt træt ud, så er det altså derfor. Anders og jeg er vågnet stille og roligt op efter at have taget en lille lur, hvis man kan kalde det det. Og vi har købt lidt morgenmad nede på en lille lokal café lige nede ved os. Den hedder Den Bette. Hvis du bor på Amager, så er den i hvert fald værd at tjekke ud. Som I nok kan se, så sidder jeg oppe i lejligheden lige nu. Og Anders har været i gang den sidste uges tid, mens jeg har været i Grækenland og lavet en masse ting, som jeg nok lige skal fortælle jer og vise jer lige om lidt. Men den her video er faktisk i samarbejde med Aiden Health, som jeg også snakker om før. Aiden Health har jeg snakket om før, fordi jeg virkelig går op i min tandplejerutine og min sådan, mundhygiejne, på grund af, at jeg har haft så mange problemer førhen med mine tænder. Forebyggelse er virkelig vigtigt frem for først at reagere, når sådan, at man har fået huller i tænderne. Så det er sådan, det, jeg øver mig selv ved, og det er det, Aiden Health hjælper mig med. Så Aiden Health altså har den her app, som jeg lige vil vise jer. Og der er altså et unikt scan, hvor man kan gå ind og scanne sine tænder, og så de ligesom kan opdage, hvis der skulle være noget, man skal være obs på. Så jeg har altså åbnet appen nu. Appen er fuldstændig gratis at benytte sig af, så det er altså bare med at hente den så hurtigt som muligt, så du kan optimere din tandpleje. Så inde på appen, der kan man altså følge sin tandplejerutine ved at krydse ting af, og så får man altså point. Og hvis man så er premiumbruger, så kan man altså bruge de her point enten til at donere til f.eks. Red Barnet, eller man kan indløse gavekort til Magasin og alle mulige andre fede steder. Og jeg kan altså lige nu tilbyde dig 3 måneders gratis abonnement, premium abonnement ind på Aiden Health appen, og du skal bare bruge min kode Munkholm, og der er selvfølgelig direkte link lige nede i beskrivelsesboksen. Men det er blevet tid til, at jeg lige skal krydse af, at jeg har børstet tænder i morges, og jeg fik faktisk ikke brugt tandtråd, så det mangler jeg at gøre i dag, men jeg fik skyllet min mund med mundskyl, så det har jeg så krydset af inde på appen nu, og så vil jeg faktisk bare lige lave mit ugentlige scan, som er blevet tid til det, for det har jeg gjort, imens jeg har været i Grækenland. Det tager altså kun sådan noget 2-5 minutter, så det er virkelig, virkelig nemt, og så kommer der nogle spørgsmål, hvor man lige skal krydse af, hvordan det går. Så scanner vi du. Nu kom solen, venner, men appen Aiden Health er sindssygt værdifuld for mig, for jeg kan forebygge min tandpleje, hvis der skulle gå et eller andet galt, og det er altså mega genialt og helt gratis og kvitterfrit. Jeg har fået scannet mit ugentlige scan ind på appen, og der er lidt noget øget risiko et sted, hvilket jeg skal holde øje med, kan jeg se. Det kunne være, at jeg snart skulle bestille tid til tandlægen, så det er jo ret smart, at man lige får sådan en reminder om, hvad der foregår inde i ens mund. Nu blev jeg færdig med mit ugentlige scan, så det var bare virkelig dejligt. Godt, jeg fik styr på det. Og nu skal vi ind og se lejligheden, hvad Anders har lavet, imens jeg er væk. Kom. Imens jeg har været i Grækenland, så har Anders fået leveret en masse materialer heroppe i lejligheden, så nu er der sådan virkelig fyldt og proppet her. Ja. Ja. Og nu larmer toilettet derude, kan jeg høre. Det løber bare. Ja, det skal vi også lige have skiftet. Udover det, så har Anders fået indfræset en masse kabler ind i væggen. El? Elkabler. Elkabler, ja. Over det hele. Ja. Ja, næsten over det. Ja, du er virkelig kommet langt, og din far har også været oppe og hjælpe, så det er virkelig dejligt. Og så er det blevet udfyldt med cement. Ja, en cement ting, ikke? Ja. Og det er 280. Ja, det er faktisk... Åh, oh, du har faktisk også revet gulvet op ude på badeværelset. Ja, det er sjovt. Der er altså ikke så meget mere. Og døren er blevet pillet af. Nej, det er der. Ja, der er også pillet af. Men ellers så er der altså bare materialer i alle... I alle værelser. Hold da kæft, der er mange gipsplader. Anders har haft besøg af en elektriker til at få hjælp til at trække alle de her kabler. Så der er ligesom udtag til stikkontakter alle de her steder. Så Anders har været smart, og vi skal jo have TV'et herinde i stuen. Så der er fx også sat en i midten af stuen. Og det fortsætter altså bare rundt i alle rummene. Så den seneste uge, der har Anders altså indfræset alt det her i væggen, og det har larmet og støvet helt gevaldigt meget. Det bliver godt i sidste ende, det er så lækkert. Kan man altså bare se det, så man ikke kommer til at have sådan nogle tydelige kabelbakker. Det er ligesom det, der vi sådan slipper for, som der er i vores gamle lejlighed. Så ja, oppe i loftet herude i gang, der er altså også trukket alverdens kabler. Så det er altså bare dejligt, så langt så godt. Og i dag, der er mit job at udfylde hullerne, ikke skat? Jo. Jeg skal udfylde alle de her små lortehuller på alle væggene. Over det hele, og de er i alle rummene, så der skal jeg bare komme i gang. Og så får jeg besøg af et par veninder, der måske forhåbentlig har taget noget arbejdstøj på, det kunne virkelig være lækkert. Og ja, det er egentlig bare planen i dag. Men nu tager jeg min strikblus af, og så går arbejdet altså bare i gang.
Klokken er blevet 18, og Anders og jeg har været op en masse timer sammen med min veninde Naja, som bare hjælper i et par timer ind i soveværelset. Vi har fået udfyldt en masse huller med noget, der minder om spartel. Men hele soveværelset er faktisk færdig på det punkt, så det er... Hvad? Hedder det det? Nå, Anders siger, det hedder at pudse vægge. At jeg har pudset vægge i dag. Jamen, det er ikke så meget pudset. Nej. Det er nærmere bare fyldt. Ja, hullerne, ja. Ja, vil du sige, hvad du har lavet i dag, Skar? Jeg har sat vådrumsskib op ude i badeværelset, og så har jeg lige trukket lidt strøm ude i gangen. Skal vi ikke lige se det ude på badeværelset? Det er sjovt. Vi går ud på badeværelset. Du begynder helt at ligne et råføler. Jeg ved slet ikke, om man kan se det, men det er jo helt den her væg. Så det er faktisk, hvad der er sket i dag, og nu skal vi hjem i bad, have noget aftensmad, som vi plejer. Og jeg har helt vildt meget støv i håret, jeg kan bare mærke det, sådan at jeg ikke kan... Sådan det er helt vildt. Prøv at se, hvor meget støv der er i. Så ses vi altså bare i morgen til en ny dag, som bliver virkelig, virkelig spændende, fordi der skal vi have målt køkken op. Juhu, det bliver sjovt. Kommer køkkendæmmen for en vita i morgen? Ja. Klokken 11. Det bliver spændende. Meget. Se, hvad man siger. Og skal vi fortælle vores allerbedste tip til, når man renoverer lejlighed? Det allerbedste tip? Hvad har vi lige lavet? Du har ikke lige at snakke. Ja. Inden vi smuttede hjem. Så der lige ser lidt ordentligt ud, ikke? Så ja. Når man kommer i morgen, så er det ikke et bombelåb. Ja, vi har lige gået og ruttet lidt op, farvet bare sådan lige fikset tingene og ordnet pantdåser og så videre. Ja. Og Anders sagde det sådan direkte sådan, man får helt lyst til at komme igen i morgen. Så det er sådan, det er et godt tip, hvis I skal renovere derude. Husk lige at rydde op efter jer selv, når I går. Ja. Det er virkelig dejligt at møde ind til dagen efter. Så, man, eller så ved man bare, når man går hjem, og så når man kommer i morgen, så ved man bare, hvad det første, man skal gøre, det er at rydde op. Ja. Det gider man ikke. Nej, det gider man ikke. Men nu smutter vi. Ja. Ja, du er træt, skat. Jeg skulle lidt træt. Godmorgen, klokken 12, og det er rigtig godmorgen, men klokken er 12. Det er ikke 12 mere, eller det er ikke morgen mere, nej. Ej, jeg har også lige bøvset. Klokken er 12, ja. Du har, du har siddet til morgen og lavet skoleopgave. Ja. Og jeg har været på arbejde indtil for halvanden time siden. Ja. Og så har vi kørt herover i lejligheden. Og så har Karoline fra Invitakøkkenet været forbi. Og målt op. Yay. Mega spændende. Køkkenet. Men vi har ikke gjort noget, vi kan vise jer. Nej, fordi... Hun tegnede bare på et papir. Ja. Det var meget sådan... Så skrev hun lige ned, hvad vores ønsker var, og hvad der lige kunne lade sig gøre. Ja. Har vi egentlig fortalt det i lejlighedsturen, hvad vi godt kunne tænke os, at vi skal ud i køkkenet? Ja, men ellers så kommer I også til at se det, når vi skal ned til en Invita i Odense. Er det ned eller op? I Odense. Og så er vi her i Odense. Det er godt, jeg har dig, min geografilærer. Vi bruger lige lidt tid på at tage derover og så videre, men det kunne betale sig. Og de har fået en helt ny flot butik. Ja, de har også lige fået en helt ny butik, ja. Og der skal vi vælge inventar og indretning i køkkenet og skuffer og... Ja. Juhu! Det får det se, når vi skal derover, kan ja, sige. Det skal I nok se. Dag 2 i den her renoveringsflok 2. Vi holder meget morgenmøde lige pt. Mig og Anders. Ja, det kan godt, at vi skal skulle stille og lave noget, så vi kommer ud her. Ja. Jeg skal i gang med stuen nu, med det samme, som jeg gjorde i går. Det er kedeligt. Nej, det samme. Ja. Nej. Du skal fylde ud, hvor der er ledninger. Men for vloggen er det det samme. Ja, det er. Totalt kedeligt, det skal jeg se igen. Ja, det er vi altså kedeligt. Fylde flere huller ud. Men sådan er livet jo som en renoveringsvlog, og vi håber alligevel, I synes, det er lidt spændende. Jeg ved i hvert fald, at folk vil blive ærgerlige over, hvis jeg ikke viste det. Så vi kan lige så godt vise det. Fuck, hvor dårlig stil, du kan vise 3 timer med at fylde huller ud. Nå, nu går arbejdet i gang. Jeg vil lige vise, hvad der skal ske herinde i dag. Fordi vi vil ikke have et muligt hjørner, så fliserne ikke går ind her og rundt og ned og hen og så videre. Så vi skal lige have lavet en kasse, så den går lige ud her og ned, så den her bare følger. Ja, så det går ud i et-agtigt. Ja. I går der monterede vådrumsskibsflader her. Og jeg har brugt en ret lange skrue. Det er ikke gået igennem væggen, men der er trukket strøm ind i væggen på den anden side. Så jeg håber lidt, at der ikke er nogen skruer, der er ramt ledningen, der går den. Ups. Jeg ved godt, man ikke må sige det, men jeg elsker lidt, at fordi Anders er professionel håndværker, så er det meget fedt, at han også laver fejl, ligesom alle os andre. Ja, han laver fejl. Ja, det er bare... Han laver fejl, så ved jeg ikke, så gør det. Nej, det kan man. Måske har jeg lavet. Man lærer sine fejl, venner. Så gør jeg ikke, så bruger jeg ikke så langt skrue på de andre. Nej. Så husker jeg lige, hvor jeg sidder henne. Og ved du hvad, skidt pyt, skat. Jeg er meget professionel. Nej, du er meget sådan, hvad hedder sådan noget? Perfektionist. Ja, der var det. Jeg er meget professionel. Det er du også, skat. Nu skal vi høre lidt musik. Thank you.
Nå venner, klokken er blevet 16, og Anders han holder lige kameraet bagved. Vi har fået styr på stuen og gangen. Og næsten gang, ja, der mangler lige nogle ledninger. Og Anders han har knoklet med badeværelset herude, hvor han har lavet sådan en kant. Og så kom vi ved, så han også lige og kiggede, og så skulle jeg lige kratte ud af ham inden ved afløbet den, så han kom til. Men nu vil vi smutte hjem i bad. Vi skal nemlig til en filmpremiere, Anders og jeg, i aften. Og det er første gang, vi skal til premiere. Det er ret sjovt. Hvad for en film, den er godt til? Jeg kan ikke huske den. Det var dårlig stil. Jeg skriver det på skærmen. Og jeg vil bare lige sige, at på skærmen, der ved jeg godt, der er noget oppe i venstre eller højre hjørne. Jeg kan ikke lige huske det. Og, den er mere. Ja. Jeg tror, fordi linsen er gået stykker. Ja, linsen er gået stykker, venner. Vi kan ikke fjerne det. Det er ikke sådan noget, vi kan se sådan udad til. Det er ikke noget sådan hår eller noget. Så det er virkelig ked af, bare lige så jeg ved det. Og ja, det var renoveringsvlog 2. Så vi ses bare i 3'eren. In the tree. Hvad skal der ske i 3'eren? Ja. Det ved vi ikke. Skal vi kigge på køkken. Skal du bare... Nej, det skal vi, ja. Hvis der er noget, I bestemt gerne vil se i de her vlogs, så husk lige at skrive det ned i kommentarfeltet, så jeg ved, om vi skal filme noget mere eller mindre, eller et eller andet. Ris og ros er altid godt. Og så er der altså ikke andet at sige tusind tak, fordi I har set med. Tak for dig. Farvel. Hej. Hej.